Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Kangaroos. Jeg har fandt en super smart lille sneakers, eller støvle, lavet til pigerne. Den er lavet i en blanding af ruskin og canvas, og der er sat ruskin de steder, den bliver mest slidt, så den er god holdbar. Fast god hælkappe, god støtte til barnets fod. Der er to velcro-remme her, man kan regulere, og elastiksnøre foran, så meget nemt at komme ind og ud. Sidder godt på barnets fod, også selvom man har en smal fod, for den sidder godt til hele vejen over. Nedunder gummisåler, bløde og fleksible og rare at have på. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.